Goddag alle sammen. Hvor er det dejligt at se så mange mennesker her i Maribo. Som sagt, så hedder jeg Marie-Louise og er borgmester i Lolland Kommune. Har lige været et halvt års tid, så det er første gang, jeg står på scenen, eller i hvert fald foran scenen, og skal byde velkommen. For det er blevet sommer. Det er den 3. weekend i julen, og byen svinger igen. Med lækker jazz, fest, fællesskab, højt til himlen og godt humør. Og det er svært at få armene ned. Så lad os begynde med det vigtigste. Jeg vil gerne byde jer alle rigtig hjertelig velkommen. Velkommen til Maribo, velkommen til Lolland, og velkommen til Danmarks hyggeligste jazzfestival. Og det med hyggen, det mener vi. For der er bare noget særligt over Maribo Jazz Festival. Man kan mærke det allerede længe før den officielle åbning. Byen begynder at summe. Scenerne bliver gjort klar. Der er liv og hektisk aktivitet rundt omkring i byens kroge. Og så har jeg set, at man bare skal smide papiret. Og i går, torsdag, så gik det endelig løs. Og hele byen er klar til fest. Igen i år er der et fantastisk program, der er sammensat. Alt fra swing til gospel, blues, soul, rock and roll og New Orleans jazz. Og jeg tror på de kanter vil man nok sige New Orleans. Så masser af stærke musikoplevelser. Store kendte navne fra både ind- og udland. Side om side med garvede lokale kræfter og nye navne på vej frem. Nogle har været her mange gange. Andre er nye og måske med for første gang. Tilsammen får vi en skøn blanding, alt fra børnejazz og streetparade til et væld af koncerter fra morgen til aften. Og igen i år kombinerer det hele lørdag aften med det fantastiske Blues Brothers Souvenirshow. Mon ikke de sorte hatte, solbriller og jakkesæt bliver rystet godt og grundigt, når hele Maribo er klar til at synge med på Flip, Flop and Fly. Det skal nok blive en flot finale. Ingen tvivl om det. Og musikken. Den spiller jo ikke bare her i området ved Torvet og Kvade Skov. Den finder også til på Apotekets Have, Museumsbanen, Bandholm Havn og endda helt ude på Maribosøerne med Anemonen. Ja, faktisk rundt i det meste af byen. Og det er noget af det, jeg selv holder allermest af ved denne festival. Den fylder ikke bare en scene, den fylder en hel by. Det er næsten som om, at Maribo skifter både puls og rytme i nogle dage. Der er noget af det, der er med til at gøre Maribo Jazz Festival til en stærk tradition. For det handler ikke kun om musikken, det handler også om stemningen, om hyggen, om at mødes, at være sammen og nyde musikken og sommeren og den fælles interesse for lækker live musik. Det er ikke uden grund, at mange vender tilbage år efter år. Ja, nogen er endda kommet igennem her i årtier. Helt tilbage fra 80'erne. Der var jeg et lille kid. For det er nogle gode og dejlige minder, oplevelser, man husker. Og det er med til at sætte Lolland Kommune på det store landkort og tiltrække mange gæster hvert år fra nær og fjern. Og når I nu alligevel er her, ja, så vil jeg opfordre jer til at bruge lidt ekstra tid i Maribo og i området. Kig i butikkerne, besøg restauranterne og caféerne. Gå en tur rundt om søerne. Det er lige langt nok. Men ellers læg vejen igennem de hyggelige gader. For Jazzfestivalen er en fantastisk anledning til at opleve alt det andet, som Maribo og Lolland har at byde på. Jeg er sikker på, at I ikke bliver skuffet. Og til slut. Ingen festival bliver til af sig selv. Bag alle koncerterne gemmer der sig hundredvis af timers arbejde, planlægning, praktiske opgaver, opsætning, billetsalg, lyd, kaffe, oprydning og alt det, som de fleste gæster formentlig aldrig lægger mærke til. Derfor skal der lyde en stor tak til alle de mange, der har bidraget undervejs,
fra de første idéer tog form til det sidste trommeslag. Plus selvfølgelig alt det, der følger efter. Tak til festivalens bestyrelse, musikudvalg og sponsorer, og selvfølgelig ikke mindst til de mange frivillige, som igen i år er klar til at levere et fantastisk stykke arbejde. I er med til at skabe noget, som rækker langt ud over denne weekend. I skaber liv i byen, og I viser, hvad lokalt fællesskab kan udrette. Det fortjener stor respekt. Til sidst, en tak til alle jer, der har valgt at være med og bakke op om vores fantastiske festival. Tak, fordi I er kommet, og tak, fordi I kommer igen år efter år. Og så vil jeg blot ønske alle en skøn festival. Lad festen begynde, lad musikken spille, lad Maribo swinge, og lad glæden flyde, eller som vi plejer at sige her ved åbningen, let the good times roll. Rigtig god festival!